pas lidt på med mindre kostbemidler her. Det er jo grøntsager, frugt, juice og den slags. Og øverst op, man skal have lidt af det, men endelig ikke for meget. Æg, fisk, frikadeller og så videre. Ikke Bølle? Ja, men jeg har lavet nogle tilføjelser til den der pyramide, Jacob. Ja, og det er jo blandt andet derfor, at du er inviteret her i GPS-fornyelse i dag. Det er jo fordi, at du synes, den er lidt gammeldags. Du synes, den skal shines lidt op, som man siger, ikke Bølle? Ja, jeg har peppet den lidt op, og hvis du kigger her på neden, Ja. det er jo de ting, som man skal have rigtig meget af. Ja. Og der er en stor mangel. Jeg vil sige, at der skal en ny ting på, og det er sne. Sne. Ja, det er dejligt, det hvide sne. På med den, Jacob. Ja. Hvorfor ikke? Det er jo bare koldt vand, kan man sige. Det skader jo egentlig ikke. Ja, og hvis man kigger lidt højere op her, på næste hylde, Ja, heroppe ved grøntsager og den slags. ja, der er også en tilføjelse. Og det er hest. Jeg har lige sætte den på, skipper. Men altså, hest, det er der jo heller ikke, altså, navnet det er ikke børn, eller det er der jo ikke nogen, der spiser Nej, sådan men det er noget. fordi, man har fået i maven af at spise det der hest. Ja, det tror jeg helt med at gå videre, Bølle. Men hvad er der ellers? Og der er mere på den hylde. Ja, Det er der, Jacob. Store sten. men På med den. store sten, Ja, Bølle. små sten, det går an, men store sten, det skal man holde sig fra. Men sten, Bølle, altså, det synes